På denne dag fejrer Københavns Kommune International Dag, og som I kan se, foregår det på Nørrebrogade i år, og der er 50 frivillige kulturelle foreninger, som er med her i dag, blandt andet også fra Kurdistan, Kurdisk Forening, Kumkot blandt andet, og det Kurdisk Initiativ i Danmark. Og så har vi også en kurdisk ung musiker, som skal optræde i dag ved navn Kevon, som her står ved sin side. Og hvis vi lige drejer kameraet en gang. Velkommen, Kevon. Tusind tak. Du er i dag kommet, og jeg vil gerne høre dig. Hvorfor er det, du er her i dag? Jamen, jeg er her, fordi at, jeg står inden for kultur, altså både national kultur og folkekultur. Og selvfølgelig støtter jeg min egen kultur, fordi jeg er fra Kurdistan, og vi vil altid have vores kamp og vores rettigheder på plads. Og jeg er her i dag for at opleve en masse mennesker og en masse andre kunstnere, og i hvert fald bare erfare nogle småting. Sådan. Det er i hvert fald en speciel dag. Det er ikke ligesom alle andre, jo. Du har spillet musik i rigtig mange år, og du skal i dag optræde med cello. Er det rigtigt? Og hvad har du tænkt dig sådan at optræde med? Jamen, det er lidt svært, når man står i sådan en situation, hvor der er 50 andre kulturer, og man skal prøve at finde en bestemt målgruppe. Så jeg tænkte egentlig bare på at først starte ud med noget improvisering og lige vise sådan, hvad jeg kan, hvis man kan sige det sådan. Og så vil jeg bare sætte et backtrack på og nogle danske sange, eller i hvert fald noget kurdisk indover. Så det er egentlig bare halv improvisering og halv rigtig sange. Hvad synes du om, at Københavns Kommune de fejrer sådan en international dag i år? Altså sådan, hvor alle frivillige foreninger kan være med. Hvad synes du om den idé? Jeg synes, det er en rigtig fed idé, men jeg synes, det fedeste ved det er, at helt klart, at der er så mange andre forskellige lande og kulturer, der går ind og tager initiativ i at fremstille deres egen national identitet. Og det er det, jeg synes, der er rigtig fedt, og det er rigtig godt at se, at der er så mange mennesker, der dukker op og gerne vil udvide deres horisont, når det kommer til kultur. Så jeg synes, det er rigtig fedt. Og det er også derfor blandt andet, du er her for at vise dit talent, eller hvad man kan sige, det du spiller. Klart. Altså, det er ikke lige frem for at vise mit talent, men det er egentlig også for at tage initiativ i min egen kultur og vise, at jeg er herfra, og jeg er opvokset i Danmark og sådan nogle ting, men jeg holder stadig fast.
ایرو 28 ماه 8 روزا ناونتویا بلدیا یا شهرداری کوپنهاگ سال جاری که روزی که واسه پیروز که چندین کملین بیانی لکوپنهاگ همه لیره بشتار دبن به چند آخوا بخارنین خوا به تشتین خوا پیشکش کن خودنا ناسندن امجی وکی دو سه کملین کردی وکی کمالا کردی سوریه و یک اینسیاتیوا کردی دانمارک و کمرا چاک به هفته مجی چادرک وکریه. سبب حتنامه ایرولیره که امجی چند کرد به هم کوپنهاگی هم دنیا ناسین اگر کسی که پرسه که بیتن و لسر مثلا کردان و چند کردان جیانا کردان و کردستانی به گر مبیتن قوات خو امجی برسوام بدین. هدف سرکی و کو خب بدن ناس کرین و هر وقت گلکی چند اندیجی گلک ملت نتو اندیجی لرهنه اما جناس بکن جبوه ایرو املر اینه و راست روزه که گلک خوشه و وقتی در دورات بینن عالم ضعفه هاتن چون گلک ضعفه هر کسی که بخارن خو کنجر خو تشتن خو و چند خو موزیک خو خاله دت ناسین دمک بین هر سر شانو کوره که کردیجه هبو جانه که کرد نوی کیان اوجیشن سانن کردی پیشکش کردن و راستی گلک بالکش بو و اضافات عجیباندن گلک سپاس.
Is full of
Twendeni wote pamoja tukafanye kazi, wanawake kwa wanaume tukarudike. Twendeni wote pamoja tukafanye kazi, wanawake kwa wanaume tukarudike. Are you okay? Are you okay derude? Yes. Jeg kan se nogle små hænder. Det er godt. Også dernede med skægget. Jeg har set dig. Det er skide godt. En gang til. Hey! Twendeni wote pamoja tukafanye kazi, wanawake kwa wanaume tukarudike. Twendeni wote pamoja tukafanye kazi, wanawake kwa wanaume tukarudike. Hey! Yo! Tusind tak. Det er jo international dag. Woke up, I could not sleep cause I thought of it yesterday. Woke up cause I could not breathe. When you left I lost my faith. And now I wanna go back to sleep cause I want you next to me. Your soul has captured me and I can't seem to break free. You control my heartbeat and you the only one I wanna be with. I seem to find my way. Now that you're gone, I lost my faith. You control my heartbeat and you the only one I wanna be with. I seem to find my way. Now that you're gone, I lost my faith. Open my door, the sun is high, but my eyes can't see the light. Something's wrong, I look at the sky, but everything is black and white. I can't hear anything, everything just smells the same. I lost that part of me that has cold blood in my veins. You control my heartbeat and you the only one I wanna be with. I seem to find my way. Now that you're gone, I lost my faith. You control my heartbeat and you the only one I wanna be with.
Ja, mine damer og herrer, det er stadigvæk International Dag i København 2010. Givet det var sådan hver evig eneste dag. Tusind tak, fordi I er kommet. Tak fordi I spiser noget af maden, og tak fordi I besøger boderne dernede. Der er også en lille scene og et workshop til. Men lige nu kommer der en lille pause på den store scene, for vi har et orkester, som er meget sprælsk og vildt, og en lille smule balkanagtigt også. Så vi håber, der er nogle af jer, som er parate til at danse om ikke så lang tid her. Vi holder en kort pause her, men husk nu at røre lidt ved hinanden og snakke med hinanden og ja, flytte hjem til hinanden og flytte sammen og gøre noget. Til at gå distancen, sats alt og tag chancen. Eller er du blevet bange, fanget i en angst for at miste balancen? Husk, hver dag er en ny dag. Glem de nederlag, for dem blev du syg af. Ryk fremad, bryd de grænser. Fuck hele verden, hvem fanden skulle bremse dig? Fuck hele verden, hvem fanden skulle bremse dig? Rejs dig op, for du ikke når op, for nej, det er ikke synd for dig. Kom op for din fosterstilling. Stå på egen ben, men tør du at gøre det, før det er for sent? Eller heller ved at tage i din brystkasse, nej, det er ikke noget fysisk. Det er alt sammen inde i dit hoved, det er alt sammen psykisk. Du er i krig med dig selv, slip din fortid og befri dig selv. Så kig frem og ikke tilbage, glem hvad de andre sagde. De har deres mening, men det skal du ikke tage dig af. Jo, kig frem og ikke tilbage, glem hvad de andre sagde. De har deres mening, men det skal du ikke tage dig af. Jo, de vil skræmme dig, prøv på at ramme dig. Det er jo sådan det er, ikke så hold dig kamp klar. Men først få ro på dig selv. Find dit selvtillid, tro på dig selv. Husk de ting, der næsten slå dig ihjel. Stol på mig, du har ikke brug for nogen hjælp. Eller blidenhed, lad være med at spille tid med. At gå ned over andres uvidenhed. Når du har brug for en åben sind. Lad være med at være blind, luk lyset ind. Lad være med at være blind, luk lyset ind. Lad være med at være blind, luk lyset ind. Så glem alt, hvad du troede, du vidste. Hvad har du at miste? Udover en svist, så bevidsthed om din fejl og mangler. Så er ikke til at du skal spejle dig i andre, ja. Du er stadig langt at gå, så lad være med at gå i stå, før du når i mål. Så sag, kig frem og ikke tilbage. Glem hvad de andre sagde. De har deres mening, men det skal du ikke tage dig af. No, kig frem og ikke tilbage. Glem hvad de andre sagde. De har deres mening, men det skal du ikke tage dig af. De er ude efter os. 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 Løb. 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 Men du må stoppe os nu og sige, kig frem og ikke tilbage. Glem hvad de andre sagde. De har deres mening, men det skal du ikke tage dig af. Kig frem og ikke tilbage. Glem hvad de andre sagde. De har deres mening, men det skal du ikke tage dig af. Nå bror, det gælder mig at kigge fremad. Glem hvad de andre sagde. Det er dem op på vogn. Det er medierne. Det er ikke folket. Du slår hvad mener. Men det kommer op nu, det damer og herrer. Kig frem og ikke tilbage. Glem hvad de andre sagde. De har deres mening, men det skal I ikke tage af.